Hvad så, Olli? Er du klar til på søndag? Ja. Jeg har læst, at der kommer der måske en ny fangruppe, der kommer og støtter os. Hvad siger du til det? Det lyder sgu meget spændende. Det vil give os en ekstra opbakning, og det ved jeg, det vil betyde meget for holdet, hvis I kommer og støtter os. Vi håber, at der kommer masser af folk på lægterne og støtter os mod Nykøbing på søndag. Så vi ses.